Okay, så hej YouTube og velkommen til Mads, den anden medejer af The Street Skaters.dk. Han vil lige prøve at lave noget, som jeg rent faktisk er røv til. Jeg har lige lært at lave ollie, men jeg kan ikke finde ud af at hoppe over, så værsgo Mads. Og det er Jon. Tæt på. Og det er Jon derovre. Prøv lige igen. Prøv igen. Tæt på. Lukas' tur. Men det, vi klipper det bare, så. Nu skal vi se Lukas hoppe, og bare begynde, Lukas. Og der kan lige vise kameraet, hvordan du prøver at lave en ollie, Jon. Og vi er klar, Lukas. Dig. Kør. Jeg er også nybegynder. Kør. Kør. Nå, vi klipper lige, og så prøver jeg, eller så prøver vi at lave en anden sag. Sådan der. Skal jeg prøve at lave kickflip så? Ja. Mads vil prøve at lave kickflip. Tæt på. Mads, prøv med mit. Dit billige board. Det er ikke billigt. Jo, det er sådan et, der koster 100 kroner i lejekæden eller sådan noget. Hov. Det koster også 100 kroner. Hvad? Ja. Det her. Ja. Nej, det koster over 1000 det der. Der er for over 1000 kroner i del. Okay, YouTube, skriv lige ned i kommentaren, om der er over 1000 kroner i del. Det her dæk, det har kostet mig 500, så er der grip tape oveni. Så min Enough Trucks, de har nok kostet 200. Så har min Spitfire hjul 53 mm, og så har jeg Bones Reds. Okay. Du smadrer det, hvis det er. Det der, de kan nemt gå i stykker. Shit, mand. Så skriv lige ind. Nå, så glemte jeg også lige min bolde. Okay, så YouTube, her kommer der en timelapse på vi skater. Okay, så YouTube, jeg vil bare sige det her til alle dem, der har det svært med et trick. I må ikke give op på jeres trick. Ikke give op. Bliv ved med at prøve. Skal vi lige prøve at vise, hvor mange jeg er? Nej, det skal jeg faktisk ikke, men bliv ved med at prøve. Okay, YouTube. Så ja, nu kommer der mere af den her timelapse. Dårligt, du går efter de små. Lige meget. Det der, de kommer fandme til at være små. Fandme. Det er epic fail. Hvor var sådan tak til? Hvor? Fordi du sagde, at jeg skulle holde min fod længere tilbage. Har de hjulpet? Ja. Nå. Det er
Sådan. Jeg gjorde det! Ja! Så den her YouTube-video, den vil stoppe nu. Det var den første video her på TheStreetSkaters.dk. Sammen med Mads. Så var det henad. Ja! Fuck ja! Så tak fordi I så med. Jeg vil bare sige farvel. Hej hej!